Skal vi tælle 1000 dage? Kan du tælle til 1000 dage? Ja, det kan jeg i hvert fald. Hvad med dig? Kan du også det? Jo, nej. Jeg kan ikke. Jeg kan tælle til 9. Og 40. 49? Der kommer 40 og 39. Der kommer 40 efter 39, ja, det er rigtigt. Skal vi hjælpe sad med at tælle i dag? Hoppe hop. Yeah.
Vi sætter den herovre. Og du finder også en pude. I skal være forsigtige med dem, ikke også? Sådan der. Så kan du få hoppet. Ah, for mor, hun kunne se, at du allerede hoppede lidt. Boing, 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 boing. Hoppe, hoppe, lille loppe. Loppeost. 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 Hallo. Loppeost. Og du hopper lige en tur af Jo, jeg er. Åh, hvor du kilder
Kommer han der igen og kilder på? Nej, nej, nej.